aften. Klokken 18, og du ser IBC News. Mit navn er Peter Vostjak, og jeg skal være svært i aften. Med mig i studiet i dag har jeg Julie med vejret. Og Julie, hvad har du til os? Desværre ikke så godt vejr. Der står regn og slud på programmet. Ikke så godt. Og Hanne med sporten? Ja, jeg har en god nyhed om Kevin Magnussen. Lyder godt. Og nu til dagens tophistorie. En massiv strække aflyser mange af Norwegians flyvninger. Det forventes, at 35.000 passagerer i Skandinavien bliver berørt af denne massive strække, som netop er i gang i flyselskabet Norwegian. Natten til onsdag valgte piloter at nedlægge arbejdet, og det har resulteret i mange aflysninger her til morgen. Det gælder blandt andet indenrigsflyvninger i de skandinaviske lande, samt påflyvninger mellem de tre hovedsteder Oslo, Stockholm og København. Rejser til USA og Thailand vil dog ikke blive påvirket, da disse piloter er ansat i et andet selskab, oplyser Norwegian. Mange passagerer er lige nu strandet i de tre store lufthavne, Gardermoen, Arlanda og Kastrup. Mange af de rejsende er fortvivlet over manglen på information og ansvar fra Norwegians side. Strækken skyldes en konflikt omkring løn, pension og arbejdstider. Norwegian kræver en arbejdsstigning på hele 30%, og konflikten kan ende med at koste 700 piloter deres job, mener eksperter. Strækken er blot en af mange. SAS oplevede en omfattende strække i den foregående weekend, mens også Lufthansa og Air France har haft adskillige aflyste fly på grund af store strækker blandt de ansatte. Norwegian oplyser, at alle passagerer skal holde sig opdateret på Norwegians hjemmeside eller i skærmene i lufthavnen. Er du blevet berørt af strækken, kan du finde de rettigheder på vores hjemmeside. Den er som altid www.ibc.dk. Så kører vi næste. Næste historie handler om kontanthjælp. Venstre er kommet med et forslag om at øge forskellen på kontanthjælp og mindstelønnen. Venstre vil gøre det mere attraktivt at arbejde, men forslaget har skabt stor debat. Vi har valgt at sætte vores nyhedsreporter Anders Ladegaard på gaden i Odense. Og Anders, lad os høre, hvad du har til redaktionen. Yes. Vi står her med Mogens fra Odense, og vi vil gerne stille nogle spørgsmål omkring Lars Løkke. Vi skal i kontanthjælpen. Og Mogens, hvad er din overordnet holdning til, at Lars Løkke går ind og skærer i kontanthjælpen? Det er fuldstændig rigtigt, fordi alle for store folk giver ikke at arbejde i det land her. Den er alt for store kontanthjælpen. Det skal ikke skære i kontanthjælpen. Vil du prøve at uddybe, hvorfor? Ja, fordi jeg synes, de er hårdt nok ramt. Inger Støjberg fra Venstre har været ude at sige, at hvis man tjener, eller undskyld, at hvis man arbejder på et lavt lønnet job, og man er på kontanthjælp, så får man næsten den samme krone, altså penge udbetalt hver måned. Synes du, det er fair over for dem, som knokler 37 timer om ugen? Nej, det synes jeg ikke, det er fair. Nej, jeg synes, de skal have lidt mere for deres. Det vil sige, at din holdning den er, at dem, som arbejder 37 timer om ugen og knokler på deres arbejde, de skal have mere i løn, end dem, der modtager kontanthjælp. Ja, det synes jeg, de skal. Der er også en anden politiker, der har været ude at fortælle noget omkring, at have vedkommende mener ikke, at man skal arbejde 37 timer om ugen. Synes du, at det hjælper, når man går ind og skærer i kontanthjælpen? Man ikke skal arbejde 37. Jeg er altså fra den tid, hvor vi arbejder 48 timer om ugen. Så jeg synes, de arbejder for lidt i Danmark. De skal op på 40 timer igen. Tak skal du have, Anders. Som I kan se, så er der både holdninger for og imod lavere kontanthjælp. Nye sanktioner er på vej mod Rusland efter brud på Minsk-aftalen. Rusland kan i den kommende tid se frem til nye og hårdere sanktioner. Det er konklusionen efter en videokonference mellem vestlige ledere tirsdag aften. Deltagerne i konferencen var blandt andet politiske ledere fra USA og EU, den amerikanske præsident Obama og Tysklands Angela Merkel. Deltagerne ved konferencen blev enige om, at hvis Rusland ikke overholder den nylige aftale Minsk-aftale, så vil der komme flere sanktioner fra vestens side. Minsk-aftalen er en fredsaftale mellem Rusland og Ukraine, som blandt andet indeholder en aftale om våbenhvile i Øst-Ukraine. Hvis Rusland derimod begynder at overholde Minsk-aftalen, vil Vesten slække på sanktionerne og der åbne op for handlen. Situationen i det pro-russiske område har udviklet sig hektisk efter brudet på den aftalte våbenhvile. Det ukrainske militær beskylder især de pro-russiske separatister for et kraftigt brud på aftalen efter tabet af tre ukrainske soldater i konfliktområdet. Separatisterne mener dog, at de blot svarer igen på provokationer fra den ukrainske hær. Siden konfliktens start for et år siden har Vesten indført hårde sanktioner mod russiske politikere og virksomheder. Men nu skal vi over til noget mere fredeligt. Eller måske ikke. Vi skal i hvert fald over til kulturhjørnet. Ja, og så alligevel. I dag skal vi snakke om den meget omtalte film Fifty Shades of Grey. Og derfor har vi
inviteret dig, Cecilie Christensen, der er kultur- og medieekspert. Hej. Velkommen til. Filmen den handler jo om et kærlighedsforhold mellem en kvinde og en mand i overklassen, der tænder på BDSM, altså meget dominerende og underkastelses. Og hvorfor tror du, at det lykkes, eller hvordan tror du, det lykkes dem at få så mange kvinder med? Filmen er jo baseret på bogen af samme navn, og allerede dengang blev den meget populær blandt kvinder. Og de har så i dag fået deres veninder med ind til at se den her film. Og tv-mediet, det er jo nemmere tilgængeligt for folk, og især for unge. Og hvorfor tror du, den har skabt så meget debat? Det er jo en erotisk film med mange intime scener, og det har chokeret mange mennesker. Hvad er deres holdning så til det her? Der er mange forskellige holdninger, og nogle mener, at det er forfærdeligt, at en mand kan tænde på at slå en anden kvinde. Men på den anden side har det også folk har åbnet sig for at eksperimentere med deres i deres seksuelle privatliv. Og det kan vi også se på pornohjemmesider, hvor at der er voksende interesse i videoer med områder som dominans og ja. Hvordan vil du sige, at hvordan har du synes, du de har transmitteret altså bog til film? Det har været rigtig svært for dem, synes jeg, at gå fra bog til film, fordi der er den her hårfine balance mellem pornofilm og kærlighedshistorie. Tak til dig, Cecilie, og nu over til sporten. Ja, tak for det. Som man kan sige, så går vi fra SM til F1. Kevin Magnussen skal nemlig skyde Formel 1-sæsonen i gang ved det australske Grand Prix i Melbourne. Løbet i Australien bliver kørt den 13., 14. og 15. marts, og den danske Formel 1-reserve skal afløse Fernando Alonso. Under en testkørsel i Barcelona bragede Alonso ind i en væg, og her lidt under en uge efter vurderer lægerne, at han endnu ikke er klar til at køre. Den spanske Formel 1-kører fik efter ulykken en hjernerystelse og skal derfor holde sig i ro. Dog har han det godt, som vi kan se på billedet her. Kevin Magnussen skal være indstillet på, at løbet i Melbourne bliver en engangsforestilling i denne omgang. Magnussen indledte sidste år sæsonen med en anden plads efter Nico Rosberg, så der er høje forventninger til den danske Formel 1-stjerne. Og jeg ved, at det er sommer i Australien i øjeblikket. Hvordan ser det ud her i Danmark, Julie? Jo, vejret her i Danmark er præget af lidt regn og nogle steder noget sol, men også slud og haglbyer mange steder. Lokalt er der også set torden og lyn. Temperaturerne ligger mellem 3 og 7 grader med en svag til frisk vind fra vest, sydvest. I aften og i nat mest tørt og klart vejr, men i de sydøstlige egne endnu muligheder for sludbyer. Nattemperaturerne vil ligge ned mellem 3 graders frost og 2 graders varme. Svag til jævn vind omkring nordvest. Ved kysterne er der stadigvis frisk vind. Der er endnu risiko for pletvis glatte veje. Og hvis vi så ser på vejret de næste par dage, har vi torsdag nogen sol med lidt skyer. Fredag vil der stadig være lidt nedbør og lidt slud. Lørdag, søndag og mandag skal det klare op. Og henover hele ugen vil det være temperaturer mellem 5 og 10 grader. Nattetemperaturerne vil ligge omkring frysepunktet og ned til minus 5 grader. Og fra dansk forårsvejr og over til amerikansk vinter. Det østlige USA har efter sin andel af vintervejr i denne sæson, men allerede i næste weekend skal de alligevel til det igen. Vinterstormen Pandora åbner op for mere sne. Der er varm luft fra Karibien, der støder ind mod den ekstremt kolde luft, der strømmer ned fra Canada, som udløser dette vejrslagsmål. Nedbøren vil mange steder falde som islag, sne og slud. Pandora vil formentlig blive modtaget med en vis skepsis, fordi dens indeholdende vejrskifte ikke medfører ubetinget godt med sig. I eksempelvis Nashville og Tennessee hiver Pandora temperaturerne op fra tocifrede minusgrader til næsten tocifrede plusgrader i løbet af 24 timer. Til gengæld vælter det undervejs ned med først sne og siden regn. Og når stormen igen lægger sig, vil temperaturen igen falde til under frysepunktet. Og i det sneplade Boston, Massachusetts, bringer Pandora også mere sne. Og her er man i forvejen på vej til at sætte rekord i snefald over en vinter. Men nu fra snestorm til mediestorm. Peter, hvad har du til os? En mediestorm har jeg i hvert fald. I løbet af den sidste uge har netop dette billede skabt en kæmpe diskussion på de sociale medier. Spørgsmålet er følgende. Er kjolen hvid og gul, eller en blå og sort?
Tusindvis af mennesker på sociale medier har deltaget i debatten om kjolens farve, og der er stadigvæk bred uenighed om, hvem der har ret. Eksperter mener, at grunden til, at vi opfatter kjolens farve forskelligt, skyldes den måde, som øjet opfanger lys på. Der er derfor nogen, som får mere lyse nuancer, og nogen, der får mere blå og sorte farver. Hvis du er interesseret i at dele din mening, kan du som altid deltage i debatten på vores Facebook- og Twitter-side, så vil vi gerne høre din mening. Det var, hvad IBC News havde at valgte at bringe i dag. Dagens dato er 4. marts, og tak fordi I så med.